den bare hjem. Køber den bare hjem, så du kommer hurtigt i gang med den hele tiden. Masser af vendinger, masser af Jeg synes, du har ret før. Det er ikke
Kæft, var det godt taget, mand. Når vi laver de her ting, de to angriber altid feltet sammen med modsatte kant. Og så har vi altid en 8'er hernede, så vi tømmer hele området omkring feltet. Så I må ikke løbe herud. Det betyder, at man bliver halshugget, når man kommer ind til pausen eller efter kamp, hvis man tager folk med herud. Der skal være plads. Okay, vi viser det lige igen her. Der. Yep, og kast. I der. Og så meningen, så er, at vi skal ind og kaste til til afslutningen eller til indlæg. Den der står forrest, sådan her, og han har den på hovedet. Den der står forrest, der er ham, vi skal have sendt afsted. Og der åbner vi sådan der. Der sætter vi det i gang ved, at nærmeste mand åbner op her. Jeg kommer herud, prøv at komme herud, Danny. I det vi er der, der kommer kastet, så kommer vi afsted. Yep, kaster, der og ned. Og det der er vigtigt her, det er, at vi ikke løber offside. Og hellere kaste lidt for tidligt og komme afsted i dybden, end at vente for længe. Og vi er sådan set ligeglade med, om det er på låget, eller om det er et flæk på foden. Men det er nemmest på hovedet, fordi de ikke kan komme foran den bold. Okay? Vi ser det bare lige her en gang. Der. Yep. Nede der. Og igen til indlæg. Jeg har lovet Frederik, at vi laver 5 mål i hele sæsonen på det her.